Hej med jer. Den her video den handler om Gini-koefficient. Den kommer til at handle omkring, hvad Gini-koefficient er, og den kommer til at handle om, hvordan man kan lave en Gini-koefficient med data fra Danmark. Så prøv at følge med og få styr på begrebet Gini-koefficient. Gini-koefficient er et måleværktøj til at sammenligne lande i forhold til deres lighed eller ulighed. Det vil sige, at Gini-koefficienten måler inden for et land, hvor stor er forskellen fra de fattigste i landet til de rigeste i landet. Og man ved, at jo større forskellen er fra rig til fattig, jo større udfordringer kan der også være i et land. Og hvis vi ser her på billedet, så ser vi jo São Paulo i Brasilien, hvordan man ser forskellen mellem favelaen, som jo er slumområdet, og så ind til byens, business område, som jo man ser med skyskraberne herinde. Og det vil vi prøve at sammenligne med andre steder, fordi det er ofte interessant at kunne sammenligne på tværs af lande. Så hvis man går ind på Google og så søger på Gini, og så søger på Verdensbanken, så kan vi komme ind og få en liste over de her forskellige lande. Vi kører en lille smule ned, for der er ikke sådan specifik data, men hvis vi kigger herinde, så kan vi jo se, kigger herned, kørte jeg forbi? Nej, det gør det ikke, det var alfabetet. Der. Hvordan Brasilien ligger her med 53,9. Og det skal vi have en forståelse for, hvad det egentlig betyder. Men vi prøver lige, inden vi går videre, og lige går op i toppen, og så prøver lige at se, hvad der sker, hvis vi sammenligner sådan og sige, jamen, vi har nogle lande, der ligger helt nede på 24,2 i forskellen mellem rig og fattig. Det er altså sådan et procenttal. Og vi kan så se, at hvis vi kører nedover her, så kan vi se, at Norge ligger der, og vi har Danmark liggende her på 28,7. Bare sådan lige for god ordens skyld, så lad os lige prøve at undersøge, hvordan det egentlig har været i Danmark. Og vi kan altså se, at vi tilbage i tiden har haft et tal på 23,8, og at der altså har været over en årrække en udvikling indtil det sidste tal, vi har her fra 2017. Men sådan kan man altså kigge på landene. Vi vil prøve lige at have en forståelse for, og prøve at lave en Gini-koefficient for Danmark, fordi det er her, vi kan få data fra. Så hæng lige på, så bevæger vi os over til en hjemmeside, hvor vi kan hente tingene. Der findes en hjemmeside, som hedder Statistikbanken. Og hvis man går ind på den, så kan man herovre i siden se, at herovre ved arbejde, indkomst og formue. Hvis man klikker ind på den, og går ind under indkomstulighed, åbner den, jeg lige en smule ned, så I kan se det her. Så den øverste her, der hedder gennemsnitlig ekvivalent disponibel indkomst efter. Den skal man have fat i den her. Vi se om vi kan flytte skærmen en lille smule, så vi kan se det hele. Hvis vi vælger over i den første her, der skal vi have det hele med, så jeg trykker Ctrl A. Jeg har det hele med. Siger, at det skal være fra 2019, det er fint. Og kan så vælge et område. Jeg tænker, at det er et oplagt sted, det gør vi. Jeg tænker bare, at vi skal have Kalundborg. Og så trykker jeg altså, at det har jeg valgt nu. Så siger jeg så vælg. Og så det er sjovt, det er fordi jeg har den inde bag ved meget hoved. Vis tabel. Sådan der. Den var hernede i bunden. Og den ønsker jeg så at få eksporteret, og det kan jeg så gøre her ved at sige, at jeg vil gerne have de her tal smidt over i et regneark. Nu har jeg åbnet tallene inde i et regneark, dem jeg fik fat i før, og dem har jeg altså stående herinde, og vi kan se, at jeg har fra 2019, det er Kalundborg, jeg har for hver af de
10 decil, og det starter jeg lige med at skrive om, for decil, det vil jeg egentlig gerne have over at være i procent i stedet for, så jeg starter lige med at skrive det som procent, og det gør jeg også med 20'eren procent, og så markerer jeg dem op her. Trækker lige hen og siger hele perioden derhen, det er altså 10, 20, 30 op til 100. Derefter så går jeg over i siden og lige tilføjer en linje mere her nedenunder. Jeg vil nemlig gerne have at vide, hvor mange procent der så tjener de 10%. Det vil altså sige, hvor mange procent af det samlede beløb i Kalundborg Kommune tjener så de første, dem der tjener 10% lavest. Så det, eller altså omvendt tror jeg faktisk der. Men det ser vi lige på. Så hvis vi går herhen, så skriver jeg lige sum, som parentes, så siger jeg, at jeg vil gerne have alle de tal, der er her. Så nu har jeg summen af alle de her forskellige deciler, altså de her, så det er altså det samlede, som de alle sammen tjener, når vi siger alle sammen i hele kommunen. Men hvor mange penge tjener de så her? Hvor mange penge tjener de 10%, der tjener lavest? Hvor meget får de egentlig? Og det gør vi altså ved at sige lige med det felt hernede, divideret med den her år. Og det vil så sige, at de 10%, der tjener lavest, tjener 4% af det samlede. Og nu går vi til det næste felt. Så skal vi lige stort set noget det samme. Lige med det felt der, divideret med det samlede. Og så skal vi altså lige lige plusse med den procenttal, der var herovre. Så nu har vi altså, at hvis man tager de 20%, der tjener lavest, så tjener de 9%. Og nu kan vi så tage fat i den her og trække den opad. Det står lidt sjovt. Hvorfor gør den det? Der må være et eller andet, jeg har misset. Jeg går lige ind igen. Se, hvad er det? Det er fordi den der skulle lige låses. Jeg går lige herind. Og så trykker jeg F4. Låser det felt. Og så kan jeg trække den med opad. Så skulle det gerne blive meget bedre. Ja. Nu kan man altså se. Ikke overraskende. 100% af Kalundborg by tjener 100% af pengene. Men hvis vi kigger på, hvad dem som tjener 90%, de 90% af Kalundborg by, de tjener kun 75% af den samlede indkomst i Kalundborg Kommune. Og det her tal, det vil vi så gerne have med over og have lavet et tal ud fra. Og det vil vi altså gøre ved at bevæge de her tal over i GeoGebra. Så derfor så tager jeg lige og kopierer de her tal og bevæger mig over i GeoGebra. Jeg har nu åbnet GeoGebra, og inde i GeoGebra, der vil jeg som noget af det første lige lukke mit algebraiske vindue ned, da jeg ikke skal bruge det. Så kan jeg gå op i vis, og så vil jeg have regnearket åbnet herovre i siden. Og det regneark, det vælger jeg lige at gøre en lille smule større, fordi jeg skal lige bruge det herovre. Og starter med at indsætte de tal, som jeg har fat i tidligere. Starter lige med at markere de her. Højreklikker. Lav liste af punkter. Lav liste af punkter. Nu kan vi se, at vi har fået den zoomet ind derovre. Så kan jeg godt lige gøre den mindre igen. Og går lige tilbage over i feltet her igen, for lige det her midterstillet en lille smule. Herned. Op, og så zoomer vi godt ind. Vi får det placeret lige for. Ja, og det giver den et zoom mere. Sådan. Vi skal de her punkter forbundet, og
Det gør vi altså ved at lave en polygon, der starter nede i 0,0. Og har den til at køre hele vejen op her. Og det, jeg nu har, det er altså polygon. Og det vil jeg gerne lige have at vide, hvor stort er det egentlig. Arealmæssigt, så jeg tager lige arealet her. Det er altså det der. Nu vil jeg så godt lige have et polygon mere. Så det vil altså sige, at jeg skal lave sådan en lige linje her. Som er en trekant. Og det område derinde, det er altså det tal, jeg interesserer mig for. Det vil sige, den her linje, den må jo vise, at hvis jeg går, og det er 0,2, det betyder 20%, at 20% af befolkningen tjener 20%. 40% af befolkningen tjener 40%. Helt fuldstændig lige. Samfundet er helt lige. Og den forskel, der er mellem den linje og herned til, det er altså, hvor ulige samfundet det er. Og det regnestykke, det vil jeg lave. Så derfor så kan jeg jo tage nu og sige, hvad er arealet af den store, jeg har. Ja, ikke overraskende er den jo 0,5. Så vil det sige, at det der felt divideret med det felt plus det felt, altså den store trekant, det er altså mit Gini-tal. Så jeg skriver herover Gini. Det vil altså sige, det er lige med 0,38 divideret med 0, jeg skal lige tilbage igen. Jeg skal lige huske, at det skal jo trækkes fra den store, så 0,5 minus 0,38. Nu har jeg altså fundet ud af, hvad det der areal det er. Det kunne også godt være taget det i stedet for. Nu tog det på den anden måde. Og så kan jeg altså sige, at så det her, det vil sige, det er min afvigelse. Og så herefter, så får jeg mit sproglige Gini i stedet for der, og så skriver jeg 0,12 divideret med 0,5. 24, den der skal jeg lige have skrevet som afvigelse. Lidt større. Det vil altså sige, nu har jeg lavet Gini-koefficient for Kalundborg Kommune, og afvigelsen den er altså på 24% eller 0,24, hvis det var decimaltal. På den måde kan man altså lave et Gini-koefficient, og det kunne vi altså sammenligne med det vi har fat i tidligere. Hvis vi gik tilbage igen og kiggede herind og så hvor er den her? Var det ikke statistikbanken? Det var den jeg havde tidligere med jeg skrive Gini World Bank. Ja, derind. Jeg kigge. Finde Danmark. Review. Danmark. Ser den hedder 28,7. Kalundborg 24,4. På den måde kan du altså lave og sammenligne lande, byer i forhold til, og det er så det her måde tallene de kommer frem på i alle de forskellige lande. Selv prøv det. Prøv at lave din egen over din by i Danmark, og på den måde er tallene altså lavet fra alle lande i stort set hele verden. Der er nogle enkelte steder, hvor tallene ikke er endnu. God fornøjelse.